hva'? Ikke nogen Karoline den her gang? Næste gang, det lover jeg. Nå, så nu vil du gerne have flere børn, hva'? Ja. Skal vi ikke se ham igen? Jo, lad os gøre det. Prøv lige at se. Er han ikke dejlig? Prøv lige at se det lille hoved. Jeg tror, han kommer til at ligne dig. Tror du? Jeg er blevet rigtig, rigtig sulten. Nu skal du også til at spise for to. Og se, hvad de har. Ja. Jeg skal have en stor burger med hjemmelavet pomfritter. Jamen, sådan en snupper jeg også. Hej. Hej. Har I fundet ud af, hvad jeg kunne tænke jer at spise? Ja. 2 hjemmelavede burger, tak. Med ekstra god kommune. Ja. Og har I fundet ud af, hvad jeg kunne tænke jer at drikke? Jeg vil gerne have en stor cola. Hvad med dig, Thomas? Hvad har du lyst til? En stor cola er fint, tak. Okay. Jeg snakkede jo med mor i telefonen i morgen. Undskyld. Jeg tænkte på, kender vi hinanden? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Nej? Nej. Okay. Jeg snakkede med mor i morges, og jeg har inviteret hende og far til middag på næste lørdag. Så jeg tjekkede lige med din vagtplan, og det ser ud som om, du arbejder 9-15 den dag. Så kunne jeg ikke handle et eller andet ind om formiddagen, og så kunne vi lave noget sammen senere? Samuel! Hold nu kæft for helvede! Kæft! Hold nu kæft! Samuel! Hold nu kæft for helvede! Kæft! Nej! Så snakkede jeg med far bagefter, og ja, det viste sig jo selvfølgelig, at han havde taget pis på mig. Jeg troede virkelig, at han havde tænkt sig, at jeg skulle trille rundt dernede ved søerne med den klamme barnevogn, han havde købt. Hov så. Vent til du ser den. Den er simpelthen så gammel og grim. Prøv lige at høre. Kan vi ikke bare gå hjem? Jeg har det ikke særlig godt. Hjem? Ja. Men er der noget galt? Jeg har fået ondt i maven. Jeg tror, det er noget, jeg har spist. Thomas, vi kan sgu da ikke bare tage hjem nu. Altså, vores mad kommer lige om lidt. Jeg har ikke glemt det. Undskyld, hvad var det for noget, det der? Hvem var hun? Hey, Thomas, hallo? Hvad fanden sker der? Hey! Lige et øjeblik. Hvad laver du? Bliv du bare der, ikke? Hør nu her. Jeg var fuld! Og det var du sgu da også! Du var sgu da selv uden om det! Du skal kraftedeme ikke ødelægge det her for mig! Du var sgu da selv med på det! Prøv at spørge hvem som helst. Er vi så enige om, at du selv var med på det? Og hvad så med din kæreste? Var hun også med på den? Min kæreste? Min kæreste skal du kraftedeme ikke blande ind i det her, er du med? Er du med?
let's defrost. Whatever the cost, let's get lost. Let's get lost. Roll the dice and play our cards. Whatever the cost, let's get lost. Yeah. There's nothing like hopes taken to the test, to the edge of more or less. There's nothing like truth cut into the bone, leave you overthrown. There's nothing like hearts breaking into, as only trusting hearts can do. Breaking like glass, frail and new. What else can we do? Let's get lost.